Hej, velkommen til. Vi skal simpelthen til Prag. Vi vil lave en masse vlogs til jer. Vi starter bare i dag. Hvad dag er det i dag? Det er mandag. Det er mandag. Jeg får mig en crispy chicken. Og vi skal til Prag med Gustav og Rasmus. Brum brum. Vi skal simpelthen være i Prag i 5 dage. Vi glæder os sindssygt meget. I skal glæde jer. Følg med. Hvad så? Jeg skal lige vise dig en ting, jeg har i min taske. Har du emoji på? Det har jeg. Ja, hej. Han har lige hørt emoji. Ja, vi ses. Hej. Lad skrubbe os fald lige værlig stille. Skal vi tjekke hitlisterne? Ja, lad os se, hvad pladsen sanger på. Yes, man. Vi ligger i top 5. Gå ned og hør, hvis I ikke har gjort det endnu. Gør det. BS? Er det der ikke Max Marius? Ja, Max Marius. Lad os kigge. Så skal vi afsted. Gustav, hvad sker der lige nu? Jamen, jeg skal prøve at tage chancen og spørge, om jeg må sidde i cockpit. Good luck. So you need permission for jumping state. Godt dag nu, Gustav. Du fik ikke lov, hva' Gustav? Nej, desværre. Men jeg vil ud og sige hej. Vi er der, hvor Bias er. Bias er lidt væk. Share the rainbow. Taste the rainbow. Så er der bare musik. Bring it on, Star Wars. Vi er de sidste ombord på flyet. Er det godt, Gussi? Er du med? Vi er de aller sidste. Hun er rigtig sød, hende der. Vi ses. Hej, tak for god fly. Gustav, hvad fanden tror du? Du må sgu da ikke gå op i flyet og flyve det. Vi spørger på vej hjem. Nej, du spørger ikke igen. Jo, jeg gør. Nu er vi i hvert fald i Prag. Nu skal vi lige finde Bias. Jeg har prøvet at ringe til jer. Hvad så flyet, mand? Jeg stod der 20 minutter. Min kuffert er væk. Min kuffert er også blevet væk. Min kutter kom her, alle sammen. Nu skal vi simpelthen ind i byen, og så skal vi mødes med en på en café. Hvad var det? Vi skal møde, manager Shinshin. Manager Shinshin skal vi møde på en café, og så får vi nøglerne til vores hus, vi har lejet. Så skal vi have kage. Nej, vi skal ikke have kage. Jo. Hvad hedder manager Shishi? Shishi, ja. Godt nok nogle flotte tjekkiske mænd. Stiller lige at lave positionen. Hvad så, Bias? Go. Nå, du vil blive her. Okay, kom. Gustav, vi smutter. Ja. Vi ses, Bias. Hej. Manager Shishi. Jeg ved hvad, hun er der ikke. Hun er der ikke, svært. Vi vil bussen. Drenge, vi sidder derovre. Er du ked af, at du ikke skulle sidde ved siden af nogen søde pige? Hun er rigtig sød. Du har ikke nogen kæreste, eller hvad? Manager Shishi. Nu har vi sat os ind i metro. It's a YouTube video. Do you have Spotify? Spotify? Yeah. I've made a song called Emoji. I'm in their top 10. Yeah. Bare send en emoji. Do you like it? Do you like the song? Bare send en emoji. Så er vi sgu ankommet til Prag, og det er dejligt vejr. I kan se, solen skinner. Vi alle sammen er glade. Og prøv at høre, vi er allerede stødt på mig, Bias. Ja, det er sgu ikke engang løgn. Prøv at kig der. Albert Supermarked. Hold kæft, det er min by, det her, Bias. Hvor har jeg ikke sådan et supermarked. De har mig som supermarked. Så er det Lego Batman her. Hold kæft, der er jeg, mand. Robin. Det er Batsimilineren. Lige nu der er vi simpelthen kommet foran den café, hvor vi skal møde Madame Sissi. Ved vi, hvordan hun ser ud? Jeg ved det ikke. Jeg vil gætte på asiat. Vi skal have en nøgle af Madame Sissi, sådan, så vi kan komme over til den lejlighed eller hus, vi har lejet. Det bliver sygt nice. Lad os få det. Eller Madame Sissi? She's not here. Hun var der ikke. Var der ikke? Hello, Madame Sissi. Ja. I'm not Gigi. Gigi is tomorrow. Ah, okay. But it depends what you eat. I need a key. Please. And okay. Gigi doesn't have anything to do with that. Fuck, man. Det er sådan lidt. Jeg får det sgu lidt varmt nu. Vi skal fandme, altså. Vi skal da have det sted, vi skal bo. Vi skal da ind. Hvor er Madame Gigi? Hun er, ikke? Det fucking lykkes. Det lykkes. Det lykkes. Madame Gigi var der åbenbart, ikke? Ja. Hun skulle først bare arbejde i morgen, så de var sådan lidt. Det lykkedes. Nu skal vi bare over til vores lejlighed. Eller hus, eller hvad det er.
Okay, det burde tage 6 minutter for derovre. Så har vi en flot kirke, hva'? Ja, perfekt. Og vi bor lige op. Det her, vi skal bo, så jeg skal godt lige finde den rigtige nøgle. Hvad er det, du synes, du kider sådan en forkert nøgle? Så er vi lost. Hej. Virker nøglen ikke? Er den der? Kom nu. Ej, lad være med at filme. Åh, vi kan ikke komme. Sådan der. Sådan der, mand. Beers is the man. Hold kæft, det ser godt ud, gutter. Hej. Så nu vi skal ind og se det, vi glæder os. Det her, vi skal bo i 6 dage efter. Kan du ikke åbne det? Ja. Ellers må du lade Beers gøre det. Yes, der var den, mand. Kæft. Hold kæft, det ser stort ud. Luk døren. Haha, gutter. Det er sgu da kæmpe, det her. Fuck, hvor er det luksus. Fuck, hvor er det stort. Haha, det er sgu da Daddy Dylan, der lige har lavet det her. Fedt det her. Prøv lige at overveje, hvor stort det her er. Wow. Og vi har et sygt lækker fjernsyn. Og så har vi vores egen lille hyggelige have. Altså gutter, det er jo et helt hus. Det her må koste, det her hus må koste sådan 6 millioner. Der bliver fest i aften. 10 millioner, gutter, vi kan få så meget fest her. Det er et kæmpe sted der. Altså, vi ligger lige midten af Prag, og så er der sådan et stort hus her. Det her der koster over 10 millioner. Gud, der kommer kæft. Og så er der soveværelse her. Så er det her, hvor Bia sover. Bia sover her. Og så sover vi herinde, skrubbe. Så sover vi simpelthen herinde. Hold kæft, hvor er det godt. Kæft, det er stor sæt, mand. Nej, og der er damer, mand. What the fuck? Tror du, det er hans datter? Hold fikker det væk. Og så er der også totalt lækker køkken her, mand. Cappuccino-stine her. Så er der køleskab. Skal vi se, om der er noget køleskaber? Hold kæft, mand. Der er sådan lige galt. Hvad er det? Hvad er det? Åh, kæmpe toilet, mand. Ej, hvor er det luksus og et lækkert bad. Det er virkelig fucking stort, mand. Ja. Drik. Yes, pisse. Ja. God luck. Kæft, hvor er det fedt. Lad os sætte os herovre, Bess. Åh, bro. Og vi skal holde fest. Hvad? Er der anlæg? Fyr lige emoji, mand. Kom med emoji på. Og der er wifi, og der er simpelthen det hele i denne hylde. Hold kæft, og jeg kan se, der er Harry Potter-bøger herovre. Hey! Du løb hurtigt væk. Fik din nummer gæld. Hey! Du vil ikke have kæreste. Vi har lejet hus til 10 millioner. Jeg kunne se det på dig, mærke det på dig. Det er alt for nice. Ej, Bia, stop, yes. Ej, gutter, prøv at høre, det er alt for lækkert, det hus, vi har lejet. Jeg tror virkelig, altså, jeg tror, det koster 10 millioner. Det gør det. Ja, det er lige for, det er mere. Da jeg kunne læse mig frem til Prag, så er det en dyreste kvarter i Prag, det her. Er det det? Det er det. Men jeg tænker simpelthen, at vi skal gå ud og købe nogle varer nu, så vi har lidt mad og, ja. Og lidt forskelligt. Skal vi gøre det? Det er sådan muligt. Lad os gøre det. Fuck, hvor er det stort. Altså, det er crazy stort. Kom, er du med, Bess? Lad os bare droppe det. Altså, på det overvej, hvor stort der er til loftet. Ja, det gør. Det er kæmpe, det her hus. Nu kommer vi sgu ud og køber noget mad. Hvad er det? En, nå, han er smøger. Han har champagne her, mand. Hold kæft, han er rig, ham der har huset. Hvad er det for et supermarked, vi skal ind og købe ind i? Albert. Vi har simpelthen valgt at opkalde et supermarked efter mig, så nu skal vi ind og handle. Det bliver fucking godt. What are those? Hvad laver du? Hende der har crocs på. Nå. Det er fucking stort sted. Her har vi kunne sange lige til morgen. Det faktisk i morgen. Hold kæft, for jeg elsker Albert Supermarked. Ja. Jeg har fundet ud af, hvem det er, der er Albert. Hvad siger du? Der er donuts for alle penge nu. Blå Fanta, hold kæft, mand. Tag en. Den skal smages. Hvad med Sprite? Ja, tag Sprite. Boys, mixed pandekær. Pandekær? Ja. Så er det dig, der laver pandekær. Jeg laver pandekær hver morgen. Du okay. Hvad gør du? Jeg laver pandekær hver morgen. Du laver pandekær hver morgen? Ja, men det kræver, at der er siv. Det tager tror vi? Han er helt skør, ham der. Er B.S. Rasmus Klump, eller hvad han hedder jo Rasmus? Ja, præcis. Hvad så er Rasmus Klump? Så er der Albert poser. Hold kæft. Jeg er fandme også populær herover i Prag. Man kan aldrig gå uden at skulle høre på dig og se dig over det hele. Jeg er bare over det hele, sådan er det. Nu lever jeg af at lave YouTube. Jeg droppede ud sidste år, der gik jeg i gymnasium. Så det har jeg bare gjort lige siden. Jeg føler, at jeg er deres ven. Du har fået den store kop. Ja, det er det. Okay.
Nu sidder vi her simpelthen, og gutter, ved du hvad vi skal nu? Hvad skal vi nu? Hvad skal jeg har lige haft interview med BT om Etruksbræs, det var nice. Ja. Nu skal vi simpelthen smage på shittet, mand. Okay, det er ikke engang blå. Skal vi smage på det? Er I klar, gutter? Det er ikke det der, mand. Hvad er det for noget pis? Det smager bare noget. Er det blåbær? Ja. Jeg på med, det er godt, skål på den. En dyb analysering af Albert Styrlunds emoji. Altså, det er jo mesterværk, det der. Ligesom Michael Jackson. Han er hele pakken. Ja. Det vil jeg gerne have fat i igen, hvordan han er. Det er jo fuldstændig. Det ligner jo sådan noget afrikansk tribedans. Du har lige givet mig hovedpine. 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 Jeg tror lige, jeg har hørt den, min hjerne eksploderer. Det er simpelthen ham af Dennis, der lige har lavet en parodi på emoji. Vi har sat os på en restaurant og er i gang med at finde mad. Det er sindssygt lækkert. Klokken er der blevet lidt mere nu. Vi får en lille øl og hygger. Og ved du hvad, gutter? Jeg synes simpelthen bare, at vi skal slutte af for i dag. Det synes jeg. Vi har haft det alt for nice. Vi har stået tidligt op. Fundet ud af, at vi har det sygeste hus i hele Prag. Der er ikke bare andet end at sige, I kan følge med i morgen, hvor der sker noget nyt. Vi ses. Tak fordi I ser med. Husk at like. Håber I kan lide de her vlogs i Prag. Vi ses. 3, 2, 1. Og...